En af de opskrifter, der nemt går galt, når man lige er begyndt med at lave mad, det er creme anglaise eller en vaniljecreme med fløde, sukker og æg. Den er relativt simpel i opskriften, men når man har et almindeligt komfur, så kan den godt være lidt svær. Hvis du kan styre temperaturen, så er den nem, og det tager under 10 minutter. Der skal ikke mange ingredienser i. Her er fløde, der er sukker, der er æg, og så er der vaniljestang. Du kan også bruge vaniljesukker, hvis du ikke har det. Og måske kan du tilsætte lidt mælk. Start med at skære krogen af vaniljestangen, flæk den og skrab kernerne ud. Eller bønnerne hedder de jo. Kom ud på et skærebræt eller et eller andet, eller en tallerken, og så kom noget lidt sukker på med en ske og masse det rundt med bagsiden af skeen. Det gør det nemmere at røre ud i cremen, uden at det klumper. Tilsæt fløden, æggene og sukker med vanilje. Skru op på 100 grader. Og så skal det hele røres ud, så det klumper. Vi vil ikke have æggestrimler og sådan noget i, når cremen er færdig. Og mens den er kold, så er der sådan nogle lange tråde eller æg, der er i cremen. Det vil vi jo ikke have. Så det skal vi have væk. Og så snart den bliver omkring 50 grader cremen eller derover, så forsvinder de. Cremen bliver sådan helt lind og fin. Men når du laver cremen og kan styre din temperatur, så behøver du ikke at piske hurtigt rundt, ligesom det her. Du skal bare stille og roligt. Det er simpelthen bare for at fordele varmen. Du har god tid til at slappe af og måske lave noget andet, mens du laver din creme endda. Men stille og roligt rør rundt, og så længe den fortsætter rundt, mens du rører, så den ikke færdig. Så snart den er ved at være færdig, så kan du se, så holder den op med at dreje rundt, når du holder op. Nu prøver jeg lige at piske lidt hurtigt og stoppe. Så nu bevæger den sig næsten ikke. Den er ikke så flydende mere. Når den stopper, mens du stopper med at røre rundt, så er den færdig. Så skal den bare køle af. Nu er cremen så færdig. Den er afkølet. Den er blevet en lille smule mere tyk, som den skal. Og det har været helt afslappet. Og hver eneste gang, jeg laver creme på den her måde, så bliver det det samme. Det ser altid ens ud. Den smager altid ens, så der er ingen klumper i, og den brænder ikke på. Der er endda tid til en lille kop kaffe, imens man laver det, hvis man har lyst til det, eller noget andet. Helt perfekt. Det er godt.